Bevi er en plastvirksomhed, som er startet i Norge tilbage i 80. Vi producerer det, man i Danmark kender som flamingo, og det laver vi kundetilpassede løsninger. I det her forløb der kigger vi på at optimere vores værktøjer. Det er sådan, den del af 3D-print, vi har lyst til at kigge på, er at udskifte vores værktøjer, som vi støber vores slutprodukt i. Så det er vores mål, at vi kan få en printet løsning, som kan bidrage med fleksibilitet. Den umiddelbart største gevinst, vi kan se, er designfriheden. Og på en absolut solid andenplads, der ser vi også noget time to market med 0-serier, som er en udfordring i dag, fordi vi skal fræse dem frem. Så det er 2 hovedgevinster, som vi ser i det her projekt. I 3D-print der ser vi et ret stort potentiale, vil jeg sige, fordi vi ser bare en mere kompleks verden, hvor vi har nogle udfordringer, som vores maskinindstillinger ikke kan hjælpe os med, men hvor vi ved at optimere værktøjet kan lave noget designfrihed, og det vil sige, at vi kan tilbyde en mere kompleks løsning. Vi kan lave en løsning til kunden, som giver en større, økonomisk gevinst for dem på den måde, at den måske kan friholde dem for nogle omkostninger, den kan lave en hurtigere samletid, den kan være mere effektiv på flere planer. Og det er nok det, der er den store driver for os for at blive i et marked, som udvikler sig hastigt, at vi kan tilbyde noget ekstra og så stadigvæk være konkurrencedygtige.